vi start? Ja, det har jeg gjort. 8, 7. Pas på. Ikke så tæt på, Cecilie. Prøv at se, hvad de hopper og springer. Ja. Ej, hvor er de store. De bøvler for at komme ud, hva'? Galopperer det nærmest ud. Hva? Galopperer nærmest ud. Ja. Prøv at se dernede på marken, hvor de er glade. Der kommer lige en halsen bagefter. Ej, hvor er du glad. Prøv at se herovre på marken. Hej. Hej, og det var altså køerne i dag, de var glade, fordi de kom ud på marken.